I dag er en rigtig stor dag for Nyt Hospital Nordsjælland. Vi har alle vores konkurrencedeltagere med ude på grunden, hvor hospitalet skal stå klar i 2020. Og oven i købet har vi fået mulighed for at stå her på en perfekt udkigspost og have udsigt over hele grunden, så vi virkelig kan stå og betragte stedet, hvor hospitalet kommer til at være i 2020. Så det er en stor dag i dag. Så vil I også bemærke, at der er en del opgravning, og det er fordi, vi netop er i gang med nogle arkæologiske undersøgelser. Og de foreløbige resultater af de undersøgelser, set med arkæologens øjne, de er meget spændende. Det her det er faktisk nogle af de ting, vi har fundet ude i Salpetermosen herude. Det vi har derude, det er strækker sig fra jægerstenalderen omkring 8000 før Kristi og så op til slutningen af jernalderen omkring 700 efter Kristi. Så det er altså en periode på de her 9000 år. Her har vi en boremaskine fra bondestenalderen. Der er man altså begyndt at blive bønder. Det her det er et bord til at lave huller med. Ja. Man skal faktisk passe på sine fingre ret meget, når man graver det her, fordi de kan stadigvæk skære. Man kan skære sig ganske slemt på det. Vores fineste fund derudefra, og det er en kronhjortetak, som man har omdannet til en mejsel. Og det, der er lidt sjovt, det er, at hvis man holder den, så kan man næsten mærke, at den er fuldstændig som om den er lavet i går. Tyngden i den og sådan er helt fantastisk. Det er super godt fund. Det er meget sjældent fund, det der. Nu har vi jo kun lavet prøvegravningerne, og så skal vi jo ud og lave de egentlige udgravninger her forhåbentlig til sidst på foråret. Så der er masser at lave endnu. Så det godt ud for fremtiden? Ja, jeg synes godt, at borgerne og personalet har noget at glæde sig til, for jeg er ret overbevist om, at den kombination af de her firmaer, vi har set her i dag, nok skal formå at skabe et hospital, der rækker ind i næste årtusind. Det tror jeg på. Tillykke med det. Tak skal du have.